Det startede i 1958. Kom op i Kattegat og farve hummer. Og så bagefter kom jeg hjem, og så kom jeg med min far, for det er hans bror, som var med der, han fik bud. Jeg har været med min far og øve fisk, og så forskellige fisker i min barndom, hvor jeg med at øve i silti, lige hvor jeg var 5 år af. Og så har jeg været fisk. Hele mit liv, kan vi så se. Den første kvote, at jeg var med at øve, det var som 3-måned. Og 3-måned, der forstod det med, at vi fik 10% for at være med at øve af omsætningen. Så var jeg med forskellige kvoter. Indtil 1976, der fik jeg mine egne kvoter. Der var jeg 30 år. Nogle gange er det fra klokken 3 om natten til klokken 6-7 om aftenen. Og nogle gange er det fra klokken 4 om eftermiddag til klokken 6 næste morgen. Afhængig af månen måske, om det er fuldmåne eller det er mørkmåne. Jamen normalt så er der jo flest fiskefarve lige i det, der bliver dag og lige i det, der bliver mørkt. Stormen, den kan komme sådan ligesom, den kan komme lige pludselig. Vi har prøvet at løbe hjem på 6 timer nede fra Dars med strøm og vand med, men vi har også prøvet at have 23 timer hjem med strøm og vand imod. Så altså, det var virkelig blevet noget luft den gang der. Men altså, det har vi jo overlevet jo. Så kom vi, vandet var sydvest, så kom vi op i læge bag 5'eren, så kunne vi da få noget at spise. Der var en gang, der var vandet lige pludselig slået om fra syd til øst, og så blev det mødefrostvæger dernede. Der overis vi komplet. I overisning er det farligste, der overhovedet vi kan med at gøre. For det var vi får ind på dækket, det kan løbe øv igen. For det fryser jo til. Jeg har altid været sådan rigtig bange for is, for det er kommer vi ind bag ved noget, som vi kan komme ud af. Hvad så? Jeg har jo en oplevelse fra 1978-79. Der har vi der isvandrer. Der var jo iskrøven i, og sådan noget, hvor skibene de så ligesom vælte om på scenen og i den stil af. Men kendte du sådan en lille, man så kom tilbage igen, jo, de sang lidt eller noget, jo. Det var farligt. Jo, vi var vel lidt barve eller sådan, men isi var jo så kraftig, så hvis der skulle ske noget med fiskhutteren, jamen så kunne vi jo bare stå af fiskhutteren, og så gå jo på isi. Jeg har jo i min tid som fisker været med til at farve temmelig mand, miner, torpedo, hornminer. Og støvvejsbomber, sådan noget, det er der farve noget af. Men de var jo gamle jo, men der var sprængstof i dem alligevel jo. Og det blev sågar farve nogle stadigvæk. Samtidig så lavede vi jo travlgure igen, og lavede det stue, og så ejer til marindistriktet jo. Men samtidig risikerer vi jo også at få dem med på dækket jo. Og der kunne Svige godt komme frem på banen. Men jeg så det jo en gamle herfra, der sagde i gang, jamen det er mere farligt at passere Brøsens hjørne, som det er at sejle over fisk.